Hej, jeg er Brian fra Lead Green Tech. Jeg vil gerne fortælle dig lidt om, hvad det vil sige at være IPO, altså Independent Business Owner, hos Total Life Changes. Og ja, lad mig springe ud i med det samme, og gå ind på en PowerPoint, jeg har lavet. Skal jeg lige ind og dele skærmen. Det skulle jeg gøre sådan her, sådan. Ja, lidt om, hvad jeg vil fortælle om, det er, at som sagt, jeg vil fortælle lidt om, hvad Total Life Changes er for noget. Jeg er kommet meget kort ind på de vigtigste produkter, der er i forretningen. Jeg vil fortælle lidt om, hvad det vil sige at bygge forretning, hvad du skal gøre for at få det til at fungere godt for dig og god forretning. Og så vil jeg meget kort komme ind på bonusplanen, hvordan den fungerer, og hvordan du får en god indtægt ud af det på en bedst måde. Og så vil jeg lige gå ind på backoffice og vise dig, hvordan det fungerer derinde. Og så vil jeg også vise dig, hvordan du får kunder til at handle inde på shoppen, så du tjener penge på det. Men Total Life Changes, ja, hvad er det for en virksomhed? Ja, det er en multilevel marketingfirma, der har hovedsæde i USA, der startede for 16 år siden af Jack Fallon. Og hans første produkt, det var vores vitamindrik, NutriBurst. Og han har så sidenhen udvidet med flere og flere produkter. Og den helt store gennembrud fik han, da han fik fat i Iazoti, der egentlig var udviklet til at hjælpe folk med dårlig mave. Men den fik han fat i, og den har vist sig at være en game changer af dimensioner. Den er faktisk lige blevet kåret som den er blandt de 5 mest sælgende produkter inden for network marketing eller direct selling i verden. Og Total Life Changes er også blandt de 5 eller er den mest hurtigt voksende firma inden for network marketing firmaer i verden til øjeblikket. Så det er en virksomhed i fremgang, der kom til Europa for lidt års tid siden. Og det er et meget uberørt område, Europa. Så der er kæmpe store muligheder. Men de er i gang i hele verden. Og mulighederne er rigtig, rigtig store i det her. Men de vigtigste produkter, ja, hvad er det for noget? Ja, den vigtigste, det er som sagt Iazoti. Den te, som er med til at lave en detox i din krop. I er jo gode til at gøre rent derhjemme i vores hus. Vi støvsuger og tørrer støv af og sørger for, at alt er pænt og rent. Vi ved, at hvis det er beskidt, så bliver vi syg. Vi går også i bad, som regel hver dag, og vasker hår og så forholder os rene, for vi ved, at renlighed og god hygiejne, det forebygger også sygdomme. Men nu kommer spørgsmålet så. Hvad gør du for at holde dig ren indvendigt? Ja, langt de fleste siger nok, at de gør ingenting. De spiser, som det plejer og det hele. Der er ikke rigtig noget pleje af den indvendige krop. Og det er jo her, at Iazotien, den har sin helt store fordel. For den går simpelthen ind og er med til at rense ud af alle de ting, der har oplagres i dit tarmsystem. Det er jo sådan, at der ligger simpelthen gamle madrester, der ligger medicinrester, der ligger pesticider fra frugter, der er sprøjtet, og hvis der er ting, du optager gennem huden, det oplæres simpelthen i dit tarmsystem. Og det er jo blandt andet med til, at mange de bliver mere og mere syge, fordi det har en indvirkning. Man har fundet ud af, at cirka 90% af de sygdomme, vi har i dag, de har relation til tarmsystemet. Så det er vigtigt, at tarmsystemet det fungerer rigtig godt. Og Iazotien, den får simpelthen ryddet op i det, og den virker fantastisk godt. Og så har den jo en virkelig genial bivirkning, nemlig at langt de fleste, de taber sig også ved den. Og man siger faktisk, at når man starter på den, jamen, så vil man som regel tabe helt op til 5 pund på 5 dage, fordi den virkelig får ryddet op til at starte med. Men normalt, når man kommer i gang, så skal man ikke regne med mere end 4-6 kilo på en måned. Men jeg synes egentlig er pænt, hvis man ligger der. Men igen, det er meget individuelt. Nogle ligger mindre, væsentligt mindre, nogle ligger måske højere.
Det afhænger også af, hvor meget man har taget af. Men den er meget populær. Så har vi andre vigtige produkter. Vi har Energy, en energipille, som gør, at du får energi i løbet af dagen. Og den betyder faktisk også, at du taber cirka 300 kalorier på den. Så har vi T-Chewing, der er 100% ren spirulina, som er et proteinprodukt, vegetabilsk proteinprodukt, som indeholder lige så mange per kapsel, lige så mange proteiner, som der er i 400 gram råt kød. Og så den er rigtig god til dem, der gerne vil dyrke vægttræner for eksempel, eller har bare brug for proteiner. Så alle de der proteinshakes, glem dem. T-Chewing fungerer meget bedre. Og så har vi har Strike Up og Love. Det er noget, der forbedrer den seksuelle nydelse i sengen. Strike Up, ja, det betyder jo, den virker. Og der er mange flere produkter, jeg kunne komme ind på, men det var nogle af de vigtigste produkter. Men den vigtigste at starte op med, det er at blive Ayasos Team. Jeg har fået noget sparring af en, der er i USA, der hedder Jimmy Fallon. Eller ikke Jimmy Fallon, Jimmy Hepburn. og han har også en PowerPoint, hvor jeg får lov til at låne lidt af hans slides. Og han har jo en, der hedder Making Money is as simple as ABC. Og det er der rent faktisk. Det er egentlig ikke så svært at tjene penge med det her. Du skal bare lære nogle simple ting. Fordi noget af det, som er vigtigt her, som vi kan få gavn af, det er jo, at for det første, Total Life Changes, vi leverer stort set hele verden rundt. Resultaterne, de kommer med det samme, både ved at tage produkterne, men også ved indtjeningen. Der er rigtig mange testimonies omkring, hvordan det her virker. Gå bare ind på YouTube og søg. Det vælter frem. Eller ind på Total Life Changes side, ind på Facebook. Der er også rigtig mange ting inde på. Der er noget, der kan bruges af børn. Ayatos-team, den er for eksempel rigtig god til børn, der trænger til at tabe sig. Vi har Nutriburst, der også er god til børn. Der er noget for mænd. Jeg har fortalt lidt om Strike Up. Men og til T-Chewing, til dem, at jeg kan have en rigtig god vægttræning, have nogle gode bøffer. Der er noget til kvinder. Der er utrolig meget kosmetik. Og så det er en af de andre ting, som er rigtig gode ved det her, det er, at produkterne er nogen, som bliver omsat løbende hele tiden. Det vil sige, at der vil ske en løbende omsætning hele tiden. Og det gør det også, at det er en rigtig god forretning at have med at gøre. Så er der gode indtjeningsmuligheder. Du kan tjene penge med det samme. Og så er sundhed, det er jo noget, som virkelig er i fokus i øjeblikket. Så det er det helt rigtige tidspunkt at gå ind i sådan en forretning. Nu sagde jeg jo, at det var nemt at tjene penge. Her kan I se, hvad Jimmy Hepburn han gjorde sidste år, fra februar, og så op til maj måned sidste år. Der tjente han $100,000. Okay, han er god, men han vil også gerne lære dig at være god. Han er gået i gang i Frankrig og startede der i sommer. Og de bedste dernede er allerede op til en $40,000-50,000 i måneden. Så når de kan dernede, så kan vi så sandelig også her. Og hvis man bare er inde på $10,000-15,000, jamen så kan jeg godt leve med det. Det er omkring 80-100.000 kroner i måneden. Det kan jeg da godt klare mig med. Men husk lige, at hvis du skal arbejde med sådan noget her, så er kun én ting, der virker. Det er fortæl. Der er ikke nogen, der kan vide, at du har en god ting her. Der har nogle gode produkter. Du har Ayatos-team. Du har en god forretningsmulighed. Hvis du ikke fortæller om det. Derfor, ud og snak med folk. Der sker ikke noget. Og så siger det nej, jamen så har du givet dem muligheden. Sådan det, og det kunne jo være, de sagde ja. Så. Og det er svært at vide på forhånd, hvem der er interesseret i det. For nogle gange er det dem, som ikke rigtig troede ville være interesseret i det, at det er dem, der står til succes at have med at gøre. Så derfor,
er det vigtigt, at du simpelthen sørger for at snakke med folk. Tea parties, altså home parties, det er jo simpelthen den absolut bedste måde. Omkring 50-80% af dem, der er med på så et tea party, de køber noget. Eller de IPO's. Så det er den helt absolut bedste måde at gøre det på. Og hvis du har lyst til at lave nogle tea parties, men du står ikke alene med det, der er din upline, altså for eksempel ham eller hende, der har introduceret dig for det her, vil gerne komme i hjælp. Eller andre, der gerne vil hjælpe. Det er ingen problem. Men tea parties, hvor du får folk til at smage ting, og fortæller lidt om, hvad det er for noget, og hvad for produkter er der, og hvordan virker forretningen, jamen, så er du godt i gang. Så er det altid godt også at gang med at have noget, du kan dele ud af, give nogle prøver, og vi har faktisk mulighed for at give nogle prøver. Altså du kan give en uges forbrug af Iatogen, den kan du give en gang imellem. Og vi har vores Instant Tea, som bare er en portion, og så en halv dag. De er utrolig nemme at dele ud af. Sæt lige sammen en lille visitkort, du har lavet, og giv dem væk. Den virker rigtig godt. Og Facebook, der skal du også markedsføre dig. Du skal bare være lidt opmærksom på, at Facebook har altså nogle skrappe regler omkring kosttilskud. Så der skal du passe på, at du ikke kommer ind på noget med anprisning og sådan ting der. Men der er masser af muligheder. Du kan starte din egen hjemmeside, eller din egen side på Facebook, hvor du har en lille gruppe, du snakker med. Og noget af det, du altid kan spørge om, det er, for at starte, for ikke at virke anvæsende, så kan du så sige, kender du nogen, der godt tænker sig at tabe 5 pund på 5 dage? Og jeg tør garantere mig, at der er altid nogen, der kender nogen. Og måske vil de gerne selv. Fordi de bliver i hvert fald nysgerrige efter, at du stiller de spørgsmål. Og hvis du ved, at der er nogen, der godt tænker sig at tjene penge, så kan du sige til dem, at jeg tror, jeg har fundet en måde at tjene nogle ekstra penge på hjemmefra. Er du noteret, at de hører noget om det? Den virker også. Fordi det skader jo ikke at få noget mere viden og mere information om det. Og det er sådan noget af det, man kan gøre. Man kan lave nogle online videopræsentationer, ligesom jeg sidder og laver her. Du kan holde tea parties, der er nogen, der har lavet noget her. Det er så over for USA. Og man skal bare holde det ned på meget lavt niveau. Altså, lad mig lave det mere svært, end det er. Bare lave en lille bord med nogle ting, og så det. Og så kan man så også lave destilleret webinar på nettet, hvor folk de tilmelder sig, hvor du snakker live med dem. Men hvad er det første, du skal gøre, hvis du gerne vil starte en forretning? Ja, jeg tager lige en kop kaffe. Så tager en kaffe først. Det er, at du skal lige blive tilmeldt dig som IBO, altså Independent Business Owner. Og derefter skal du sørge for at blive aktiv. Og det gør du ved at købe et produkt, der giver mindst 40 kW. Og det er for eksempel en månedspakke med Iatogen. Og det koster ca. 380 kroner leveret. Med moms og helt bøvsøjet. Og det er jo ikke galt. Og nu er det så det, man kalder affiliate. Og det betyder så, at du er klar til at starte din forretning. Du kan allerede nu begynde at tjene penge. Og du kan begynde at skaffe det, man kalder kunder. Altså retail customers. Og det betyder så også, at du kan tjene penge på det. Og for eksempel ved, at du får folk til at købe en pakke te til en måned, jamen der får du så 50% af QV-værdien. Og det var jo 40, så den tjener du $20 på. Og så kan man hurtigt lave noget hovedregning og sige, at 3 kunder, jamen det er nok til, at du har din te helt gratis. Derefter overskud. Og så er du også berettiget til fast start bonus. Og det betyder, at hvis du finder en, der gerne vil være IBO,
Så den første bestilling, den person laver inden for de første 30 dage, der får du også 50% af i fast start bonus. Det er jo ikke helt ved siden af. Og så kommer så step 2. Det er, at du skal bygge din organisation. Ja, du skal jo begynde at forandre til at IPO. Så i første omgang, der skal du have 2 personer, som du er sponsor for. Og de skal så ligge i hver deres ben. Et højre ben og et venstre ben. Og når du så har fundet dem, jamen så skal de også bare gøre sig aktive med alle sammen. Altså gå ind og blive aktiv ved at købe et produkt alle sammen. Og så skal du huske at holde dig aktiv. Så derfor skal du huske at lave en ny bestilling på minimum 40 QV, inden at gå 30 dage. Og det gælder også for de personer, du har under dig i din organisation, som du sponsor for. Og der skal du huske, der skal også være mindst 40 QV i hver ben. Det er derfor, at det er så godt at optegne en autoship, eller som de kalder det herinde, de kalder det smart ship, hvor du simpelthen sikrer dig, at du hele tiden får nogle varer leveret fast en gang om måneden. Og hvis du selv går ind og køber i mellemtiden, og ikke lige vil have noget med det samme der, jamen så kan du bare rykke den dato. Den er nem at gå ind og ændre på hele tiden. Så er du sikker på, at det hele tiden kører. Der er ikke noget med, at du mister dine point, fordi hvis du lige pludselig ikke længere er aktiv, så er de point, du har afsparet på din konto, de forsvinder. Så derfor, smart ship. Men hvad muligheder er der ellers? Der er ligesom en struktur her. Og den kan jeg lige fortælle lidt om. For det første, affiliate. Der skal du bare være aktiv med 40, og så er du klar. Og når du så er klar, og er klar i dit binære system der, fordi du har en IPO hver sin side, jamen så kan du både få klar til fast start bonus, og du får reset bonus, men du kan også få bonus af det, der sker i dit binære system, altså sker i organisationen nede under dig. Og der får du så 10% hver gang der er noget. Og det betyder så, at hvis der er en, der køber for en på 40 QV, så får du $4 ud af det. Men du skal ikke stoppe der. Du skal videre op. Du skal op og have det, der hedder Director. Og det gør du, når du har 1000 QV i din organisation. Og der skal du så være aktiv ved at have 80 point. Og det er noget problem, for din forretning gør strålende. Og du kan jo også sælge lidt af dine ting selv. Så udover de der nævnte ting med fast start bonus og resell bonus, og så i de binære system, så kan du også få match bonus. For det første, de 10% er nu stedet til 12% i de binære, eller i organisationsbonusen. Men så kan du også få bonus ved match pay. Det vil sige, du får en bonus ud af det, som dine IPOs tjener. Og du vil så, som almindelig director, der får du 50% af det, de tjener. Og når de så starter IPOs op, så får du så 10% af det, de tjener. Så begynder det altså at ske noget. Og så er der forskellige niveauer længere op. Der er Executive Director. Ja, det siger jeg i prøve. Jamen, der går du op på 14% i binært system. Og så er stadig 10% på i andet niveau. I match pay, så får du 20%. Og satserne, de stiger og stiger bare. Og så bliver det Regional Director. Og der, jamen det kører bare. Og det, du skal bare gøre det på samme måde. Du skal sørge for at lære folk op, bygge en organisation, og lære dem at gøre det samme. Og de skal gøre det samme dernede under. Så kan jeg garantere dig for, så vokser det.
Der er bare en lille ting, du lige skal være opmærksom på. Det er, der er en grænse for, hvor meget du må tjene i det binære system. Ja, det jeg ved godt, det er træls, men der er en grænse. Så det eneste, du kan få til at tjene i det binære system, det er $20.000 om ugen. Jeg ved godt, det er 140.000 kroner om ugen, max. Du kan komme til at tjene der. Men ja, man må spare lidt så. Men så er det godt, at du har en masse bonusen, og der er ingen begrænsninger på den. Og det er den, der virkelig kan sparke bagdel, hvis du sørger for hele tiden at bygge på med IPO, som selv finder. Og noget af det, der viser, at det virkelig er en succes, det her kan blive til at køre, det er det, man kalder the power of two. Hele tiden find to. Hele tiden find to. Prøv at se her. Hvis du nu, så du finder to der, så er de to, de finder to mere, så er der 4 mere. Så finder de 4, finder 2 mere hver, så bliver der 8 mere oveni. Og så bliver det på 16 mere oveni. Så på her 16 plus dem deroppe. Så kommer der den her i 32. Så vokser det bare. Og hvis alle, der vil starte også med IPO, sørger for at finde 2. Jeg siger bare, at det er bare per måned. Jamen så på et år, der har du 163.840 volumen i dit system. Og det er vel at mærke, man regner ud med, at bare er 40 kV. Og jeg ved godt, der er nogle steder, hvor du så skal op og have 80 eller 120 for at være aktiv. Det er bare mere, så bliver det bare endnu mere. Jo. Men man er bare af regningsmæssige årsager valgt at sige, at det er med 40. Og der er du så ambassador, og der får du så 22% i hele bonus i et binært system. Og så er der ikke engang fast start bonus, eller retail bonus, eller matching bonus, eller noget med, som med. Lifestyle bonus har jeg heller ikke taget med. Det vil sige, at du når op på et vist niveau, så får du $1,500 i måneden til at hjælpe med at for eksempel holde bil, eller lave kontor, eller hvis du vil det. Det er udelukkende på det binære system, det her. Og der vil det betyde, at du tjener $36.000 om måneden. Det er virkelig mange penge. Det er cirka 250.000 på der. Og nu siger vi det her, at det er om måneden. Du kan også sige, at det er per uge, eller per anden uge. Det vil sige, hvis du siger det er om ugen, jamen så har du det her, når du det her niveau på 3 måneder. Det kan lade sig gøre. Men tager det et halvt år, så overlever man nok, og tager det hele år, jamen så gør det heller ikke noget. Men det gælder om, få godt startet op, få folk godt i gang, og hjælpe dem hele vejen. Det lønner sig. Og så har du hurtigt et godt fuldtidsjob her. Eller i hvert fald et job, der giver en fuldtidsløn. Det kan godt være, at jeg kunne lade arbejdsgave deltids med det, men jeg synes, det her det ser fantastisk godt ud. Ja. Nu jeg gør her. Det der. Ja. Som du kan se, så er det jo egentlig ikke det helt store hokus pokus, det her. Jeg opsummerer. For at få en god forretning i gang, sørg for at finde 2, der gerne vil være IPOs. Og de behøver ikke at være de helt store forretningsfolk. Det skal være noget ganske almindeligt nogen, som bare gerne vil have sin 10, eller vil have sin til 20, altså strike op fast. Det er en, der vil have noget hver måned, få et par autoship. Så kender de til også nogen, de vil også have lidt af det her. Det kan være en, der er cremer, eller hvad det er. Der er altid noget, de gerne vil have. De skal bare finde 2. Det behøver ikke at være det helt store forretningsfolk til det her. Altså, 1. Find nogen, der gerne vil have det her fast hver måned. Tag dem op som IPO. Og hjælp dem med at finde nogen, der også gerne vil have det i deres omgangskreds. Tag dem op som IPOs. Og start forfra. Så skal du bare køre hele tiden. Så kommer succesen. Sværere er det ikke. Og Tea Parties, det er den bedste måde at gøre det på.
Det er altid svært i starten, men vi er jo mennesker. Vi gør så godt vi kan. Og hvis du holder et tea party, og gerne har hjælp til det, og virkelig mulighed for at komme, eventuelt på grund af geografisk afstand, jamen, så har jeg faktisk også en måde, det kan gøres på. Hvis du sørger for at servere teen, det kan jeg ikke gøre gennem skærmen. Jeg kan meget gennem skærmen, men servere teen, det kan jeg altså ikke. Hvis du serverer teen, så skal du bare lige logge på her. Bed mig om at komme med på et live webinar. Op med klappen her på din egen computer. Og så fortæller jeg, mens jeg sidder et andet sted, om produkterne. Og så er du der til at servicere dine gæster. Og så hjælpes vi af den vej. Det kan sagtens lade sig gøre. Hvor der er vilje, er der vej. Men jeg vil også gerne fortælle dig lidt om, hvordan det fungerer, når man skal ind og bestille varer. Så det vil jeg gøre nu. Skal jeg lige finde ud af, om jeg gør det rigtigt det her. Så nu skal jeg lige ind igen her. Sådan. Ja, og så går jeg lige ind på den her. Der. Se. Her har jeg så min side. Det er, altså her, den hedder totallifechanges.com. Og så har jeg så mit nummer her, det er 84 511 91. Hvis du skal tegne en op som IBO, går du ind på din side, trykker på Join, og så har du to muligheder her. Der er den her, der er Reset Customer, og så er der Representative. Og det er den her ord, du skal bruge. Så klikker du bare på den her, tilmelder vedkommende. Jeg skal lige prøve at logge på og se, hvad der sker. Så går du ind der, hvor du så lige skal sørge for at finde det rigtige land, så det kommer derfra. Her er det i Danmark. John now. Kom ind her, og der skal du så bare gøre det. Og det er simpelthen krav for EU. Man skal kunne lov til at tilmelde sig, uden at skal købe varer med det samme. Så der går du bare ind og klikker her. Sign on fee. EU koster $5. Og så kan man betegne det op. Man kan også bestille noget med det samme. Det er ikke noget problem, men man kan godt gøre det, men man kan også gøre det senere. Og det gør jo også, at du har mulighed for at sige til en, der gerne vil starte op, ved du hvad, hvis du går ind og starter op og laver autoshoot med det samme, så vil jeg godt betale de $5 for at få dig i gang med det samme. Så går du ind og gør det, og så hjælper du vedkommende i gang på den måde der. Og $5, det betyder ingenting, for du tjener $20 på første køb. Så fungerer det. Og det, ja, så klikker du bare ned her, videre, continue, og så kommer du bare videre. Men hvis du nu vælger og gerne vil være customer, du kan godt gå ind den vej her og bestille, men du kan lige så godt gå ind igennem shoppen. Så kom ind her. Så skal du lige huske at lige tjekke, at du er i det rigtige land herovre. Danmark. Vi har ikke samme udvalg, desværre. Vi har ikke nær så meget, som der er i USA. Men kom ind her. Og der kan du så kigge efter og se, hvad de har her af forskellige sjove produkter. Så det er det, vi har her. Men vi satser på, at her er første gang, der tager vi bare teen her. Med mindre vedkommende har lært, at det er godt at have noget at dele ud af, og lade os sælge af med det samme. Nå, den er her ikke. Nå, den er sådan. Jeg havde tidligere en pakke med 10 stykker, den er der ikke lige nu. Okay, godt. Men så tager jeg ind på den her. Start op med den. Den er altid god at starte op med. Trykker. Der kan du lige trykke på billedet, kan lige en lille vejledning om, hvad det er for noget, der står der. Jeg trykker på Add to Cart. Så er den tilføjet også lidt herovre. Så Proceed to Checkout. Og ja, man har jo ikke nogen konto, når man, det er jo så mit nummer, den skal vi jo bruge til noget. Du har ikke nogen konto, jamen så trykker du bare på Create an Account.
så udfylder man bare det, der står her. Fornavn, efternavn, e-mail, brugernavn, password. Og så skal jeg jo trykke på den der for at se sit password, mens man skriver det. Og så er det altid godt at trykke på den her, det med, at man gerne vil modtage e-mails omkring produkter og sådan ting, altså nyhedsbrev. Og så har jeg tilføjet alt det her, så trykker du på Submit Registration, og så er du klar. Sådan fungerer det. Så det er jo egentlig ikke det helt store hul af mig i det her. Hvis du ikke er særlig god til det engelske, jamen så findes der faktisk en anden mulighed. Hvis du nu bruger Google Chrome i stedet for, så kan den faktisk gøre noget meget sjovt. Det prøver jeg ligesom, jeg kan vise dig. Ja, jeg venter lige lidt på, at de kommer ind. Ja, godt. Jamen, så har jeg her. For jeg har faktisk en feature, eller en mulighed, som er rigtig god. Så faktisk, jeg har sat den til det automatisk. Se, så deroppe, denne side vil blive oversat. Og hvad tror jeg, det betyder? Tada! Det står på dansk. Og det kan man gøre igennem Google Chrome. Så den er rigtig god at bruge. Alt det står på dansk. Det er efter Google Translate, så der er selvfølgelig nogle små skønhedsfejl hister her. Det er helt perfekt, men det fungerer faktisk udmærket. Og er så her sådan, at hvis du nu kommer ind den vej her, det billede der, så er det fordi, du ikke har nogen, hvad det hedder, direkte link til en IBO, så kommer du bare ind den vej her, og trykker lige på butikken her. Ja, okay, den kommer så direkte ind på min. Så, okay. Men ellers der kommer bare en, du kan skrive det på. Men derfor, det er altid vigtigt at sørge for, at du har, hvad det hedder, et IBO-nummer og bestille ud fra. Men kan man se her, det står på dansk, så det er ikke så svært at gøre så. Det gør tingene ligesom lidt lettere. Og det er så den amerikanske version, der går ind på. De har lidt flere produkter. Blandt har de den her, som vi håber snart kommer. StemSense. Det er en, der går ind og er med til at genopbygge stamceller. Og jeg kalder det lidt en foryngelsespil, og jeg glæder mig til at få den. Og nu er ved at tæt på de 50, så kan man godt bruge lidt en gang imellem. HSN, Hand, Skin and Nail, eller Hair, Skin and Nail, og der går simpelthen ind og hjælper med at styrke både hår og din hud og din negle. Det er der vores helt nye produkter. Så, ja, så du her kan se, det foregår på dansk herinde. Så Google Chrome, du kan få den til at oversætte til dansk. Og det er jo ikke helt på siden af. Så godt. Nu skal jeg lige ind her. Ja, det var sådan set lidt af det, jeg gerne ville fortælle dig. Som du kan se, det er egentlig ikke så svært at starte op med det her. Det er de første gang, jeg laver sådan en præsentation på den måde her, som jeg vil gøre i webinar. Og det gik det egentlig okay. Så hvad jeg kan, så kan du også. Og du kan altid få nogen til at hjælpe dig. Jeg har også været med i det her stykke tid, og har lært lidt om, hvordan det hele fungerer. Kender produkterne en hel del. Har mine favoritter. Teen, Energien, det er så afgjort mine 2 favoritter. Så det er dem, jeg klarer mig med. Nu er jeg lige prøvet at bruge Resolution også. Det er nogle dråber, der gør, at du kan tabe dig.
Altså hvis du sørger for at holde lidt igen med kalorierne, så speeder den i den grad op for vægttabet. Så, men jeg kan kun sige en ting. Jeg glæder mig til at arbejde sammen med dig, og så vi kan få et rigtig godt samarbejde i gang, og jeg vil hjælpe alt det, jeg kan. Og hvis du har brug for, at vi sætter os ned, at vi mødes et eller andet tidspunkt, hvor vi ringer ud til folk for dig, sammen med dig, jamen så kan vi finde ud af det. Der er, altså, alle mulighederne er der. Der er ikke noget, der er forkert. Altså, ja, det er jo bare at hoppe ud i det. Det er nogle gode produkter, og når folk først prøver dem, så, jamen, så kører det jo egentlig derudad. Så få folk til at hjælpe med at gå rent indvendigt i deres krop. Så det ikke kun er i lejligheden, huset og dem selv på kroppen, udvendigt, når de går i bad, men at de også kan få gå rent indvendigt. Hjælp dem med det. Jeg er overbevist om, at de kommer efter os til dig og siger tak for, fordi du viste dem det her. For Aerotin, det er et fantastisk produkt. Så det var det for den gang. Vi snakkes ved.